Mine damer og herrer, velkommen til Svendeprøven. Giv en kæmpe stor hånd til Anders Nielsen. Hold nu op. Total déjà vu, mand. Jamen altså. Tak skal I have. Hold kæft, I mødte ind tidligt, mand. Jamen, jeg får total déjà vu. Det var da præcis det samme, da jeg skulle ind til en ældre dame på et tidspunkt. Jamen, hun troede også, vi startede en time før. Hvad fanden er chancen? Det var så bare klokken 9 om formiddagen. Og der vidste jeg, jamen, sådan en aftale vil jo aldrig nogensinde indgå. Men klokken 9, det er lige midt i vores pause. Bogstaveligt talt, vi holder pause fra 8 til 10, så er der lige midt i pausen. Så det vidste jeg, den aftale ville jeg aldrig indgå. Jeg vidste, vi havde lavet en aftale klokken 10. Og selvom vi har en aftale klokken 10, så kører jeg lige god stil og lige ankommer sådan 5-10 minutter i. 11. Altså. Og så er hun bare pisse sur, fordi hun tror, at grunden til, at jeg kommer på det her tidspunkt, det er, fordi jeg er stået for sent op. Så hun siger sådan lidt flabet. Nå, var det svært at komme op i morges? Og hvad skal jeg tænke på det her tidspunkt? Jeg er håndværker. Jeg har været op i et halvt døgn på det her tidspunkt. Så siger hun, det var svært at komme op i morges? Nej, for der var jeg op. Men jeg havde da lidt svært ved at komme op i nat. Tak fordi du spørger. For der, da du op og pis første gang. Det er højst sandsynligt, det er, at jeg stod op. Og der kan jeg jo ikke ligesom dig bare lægge mig ind i en varm seng og pis videre, vel? Altså. Jamen for helvede, det giver da heller ikke nogen mening, at man bliver trænet op i at stå så tidligt op som håndværker. Fordi når man er på skoleforløb som lærling, så er det til helt almindelig tid. Jamen da jeg havde været ude og arbejde et års tid, og skulle på mit første hovedforløb, der kunne jeg sove 5,5 time længere. Jeg kom så også 4,5 time for sent, men jeg kunne sagtens. Ingen anden problemer. Tak skal I have. Jeg har taget basser med. Er der nogen, der vil have en? Der er ikke nogen, der vil have mig. Nu sidder jeg alle tre selv. Du vil gerne have en dernede. Der er sådan en med noget. Kunne du bruge en? Der er to tilbage. Jamen, ved du hvad? Det er dejligt nemt. Er der en oppe på bagerste, der vil have måske? Ingen arver? Ingen aftager? Øj, den bliver jeg allerede med svær, den der. Nu har jeg ikke gået så meget til bagerens dårlige øjekast, men... Jamen, ved du hvad? Kan I ikke... Ej, ved du hvad, vi gør lige sådan her, ikke? Kan I lige sende den op til? Så får jeg så ikke nogen, men det er jo så fint nok. Så klarer vi det. Nej, men før jeg gik i lære som tømmer, der gik jeg på gymnasiet. Og det var ikke nødvendigt. Det er jeg også blevet gjort opmærksom på. Rigtig mange gange efterfølgende. Specielt af en kollega, jeg havde som vi kaldte... Ja, som hedder Bo, som I kaldte dødsbo. Jamen, jeg ved ikke, om han har været udsat for en arbejdsulykke, eller hvad fanden der var galt med ham. Han var i hvert fald lam fra halsen og op. Altså, hold kæft. Jamen... Han havde fået nys om, at jeg havde gået på gymnasiet, og... Det var ikke ros. Også fordi jeg kommer direkte fra gymnasiet ind i skurvognen og ser sådan her ud. Den frisyr, jeg har, den er ikke så anerkendt igen i byggebranchen. Det er sådan en frisyr, som en håndværker vil kalde for en LGBTQ+ frisyr. Bare med et lidt andet ord. Og man får også tit som langhåret håndværker at vide, at når hvis der er, så har jeg lige en saks liggende ude i bilen, så kan vi lige ordne det. Hvis der er, så kan vi lige klare den. Altså, hvorfor du en saks med i bilen?
Altså, du er mure. Jeg skal bare lige forstå, det er mig, der er bøsse, men det er dig, der kører rundt med al frisørgrad ude i bilen. Altså, hvad sker der? Hvad foregår der? Det er da vildt underligt. Men Dødsbo, han siger til mig. Jeg hører, du har gået på gymnasiet. Siger, ja, det har jeg. Siger, nå, så er du da spildt 3 år over dit liv. Og det var først der, at jeg fik klarsyn. Det var først der, det gik op for mig, at jeg behøvede jo slet ikke billedkunst. Og oldtidskundskab. Og idræt. For at blive tømmer. Og især ikke idræt. Jeg skulle bare lige have det at vide af oraklet fra skurvognen først. Men jeg vil da give ret. Altså, det lå sgu da heller ikke i korten, at jeg skulle blive tømmer, fordi nu havde jeg færdiggjort gymnasiet og stod med en pamflet af videregående uddannelser, som jeg bare kunne... som jeg ikke kunne komme ind på. Og så valgte jeg så at læse videre til tømmer. Og jeg kunne også godt være blevet VVS'er eller maler. Nu blev det så tømmer. Jeg kunne ikke være blevet mure. Fordi der skal man åbenbart ryge og hedde Per. Jamen, det gør jeg ikke. Jamen... Jamen altså, jeg ved ikke, jeg begyndte at tænke over det, fordi jeg kom i et chak på et tidspunkt, hvor der var 4 murer. 3 af dem hed Per. Og den sidste kaldte vi bare Per. Forsigtig, Per. Nej, men altså, problemet er bare, at kort tid efter, at jeg blev udlært, så dukker der en ny uddannelse op. En uddannelse, der hedder en EUX. Som er en kombineret erhvervsuddannelse og studentereksamen. Det får så bare mig til at stå med nu. Jeg har jo taget mig en 7-årig EUX, som jeg selv har lavet. Det er jo en PhD i bog og træ, altså. Og jeg har jo været til reunions med nogle af mine gamle gymnasiekammerater, og mange af dem, de har jo læst videre og blevet alt muligt med, altså hæve-sænkebordere og altså DHL-løb, ikke? Og frugtordning, altså. Og reunions, det handler bare om, at man skal blære sig med alt det, man opnåede i sit liv. Alt det, man har tilføjet til sit CV. Og det er tit også den, der har opnået allermest i sit liv, der er allermest forhippet på, at man holder den her reunion. Og jeg falder sådan en længere snak med en gammel gymnasiekammerat, der ligesom kridter banen op ved at sige til mig. Jamen efter gymnasiet, der kommer jeg jo ind på CBS. Der laver jeg så en overbygning, og sidste år, der var jeg oppe og forsvare min kandidat. Og der står jeg med min 7-årige EUX. Men jeg blærer mig også. For jeg kan høre, at vi har stort set samme forløb. Fordi efter gymnasiet, der kom jeg også ind på CBS. Det var bare cement- og betonskolen, jeg tog i stedet for. Der laver jeg så en overbygning. Ja, nu siger jeg overbygning. Det var nok nærmere en tilbygning. Nu har jeg så ikke forsvaret en kandidat, men bare en helt almindelig kollega, der kommer op og slås til julefrokosten. Så det går også. Rigtig godt her. Men læretiden som håndværker, den kan godt være en lille smule speciel, fordi fredagen i byggebranchen, der er mange steder, hvor man kalder den for svindenes dag. Og nu ved jeg ikke, er der nogen af jer herinde, prøv at klamme gang, hvor mange herinde har hørt om svindenes dag? Så kan jeg fortælle til jer andre, at der går nogle rygter og nogle vandrehistorier om, at fredagen i byggebranchen, det er svindenes dag, og det er den dag, hvor svinden kan tillade sig alt over for lærlingen. Og det er nærmest kun seksuelle historier, man hører, altså... Jamen, der er flere varianter af den, og jeg spurgte min seneste lærling, om han havde hørt om svindenes dag, og så sagde han, ja, det havde han. Han havde hørt, at nogle steder, der legede man gæt en svend. Og det gik simpelthen ud på, at lærlingen han fik bind for øjnene, og så skulle han mærke på de nøgne svende, og se, om han kunne gætte, hvis peniser, der hører til hvilken svend. En form for kød memory af en art...
Vi har haft lærlingen, der er blevet væk om fredagen. Fordi de har været bange for at møde på arbejde. Som om de bare har siddet hjemme på drengeværelset og tænkt, det lyder sgu da ikke særlig usandsynligt. At der lige præcis i byggebranchen skulle være sådan et hul i lovgivningen. Hvor at seksuelle overgreb, jamen det er politiets skam helt indforstået med. Jamen det er nogle gamle servitutter, nogle gamle klausuler. Der er ikke så meget at gøre. Så længe en overfaldsmand, han bare har en erhvervsuddannelse, og det hele det foregår om fredagen, så er der ikke noget at komme efter. De kan ikke røre dig. Sådan forholder det sig naturligvis ikke. Længere. Fordi dengang jeg var i lære, der synes jeg alligevel, at Svendes dag den blev præsenteret lidt mere direkte. Jeg fik at vide, at Anders, i morgen, der er det jo Svendes dag. Og så må du selv, om du vil sutte pik, eller du vil give bajer. Og der vil jeg sige, der er jeg trods alt glad for, at der lige var et par valgmuligheder, trods alt. Fordi lige på det tidspunkt, der fik jeg kun 62 kroner i timen. Så er der sgu ikke råd til at give bajer til en hel byggeplads. Og det er bare på med knæpuderne. Og gå til opgaven med krum hals, kan man sige. Så kan man sige, der får udtrykket bid til bolden lidt anden betydning. Lige til... Jeg tror ikke, jeg vil turde sige sådan noget til en lærling i dag. Så må du selv, om du vil suge pik, eller du vil give bajer. Fordi i de fleste håndværksvirksomheder, der er der efterhånden alkoholforbud. Altså... Skal lige passe på med, hvad man siger, ikke? Men det her med at være håndværker, det er jo bare et hårdt fysisk job. Og nogle gange, der skal man simpelthen knokle røven ud af bukserne. Og det er simpelthen det, der er sket, når I ser en håndværker med synlig røvspræk. Det er en mand, der har givet alt, hvad han har. Og simpelthen har fået knoklet altså hele røven ud af bukserne. Jamen, man kan se, hvis bare han får én arbejdsopgave mere. Jamen, altså, de bukser væk, altså. Det er så tæt på fyraften, når I ser sådan en røv der. Og når man så som håndværker render på en byggeplads og ved at slæbe sig selv halvt ihjel, og folk de observerer en, så har de en standardsætning, de siger til en, og den er sikker hver gang. I stedet for lige at tilbyde deres egen hjælp, så siger de i stedet for, jeg så behøver du sgu da ikke at gå i træningscenteret i dag. Altså nu ved jeg ikke lige, hvad det er for det træningscenter, du regner med, jeg går ned i. For det, jeg træner lige nu, det kan jeg sgu da ikke træne ned i træningscenter. I mig bekendt kan jeg da ikke gå ned i min lokale fitness world og sige, undskyld, jeg har vel ikke lige sådan en pal gips, jeg kan få lov til at bære op af en køkkentræp, vel? Det er fordi, jeg har fået lagt sådan et nedslidningsprogram af min mester, jeg skal følge. Han er min upersonlige træner. Så behøver du ikke at gå i træningscenter i dag. Altså, kald mig da bare en sær snegl. Men jeg har da ikke sådan et ekstraordinært behov for at træne slidgigt uden for arbejdstiden. Det er da ikke sådan, så hvis ikke jeg har lagt gulv i en længere periode, at jeg bare tænker, hold kæft, hvor bliver det godt lige at komme ned og få trænet menisk. Jamen det er da som om knæet slet ikke låser mere. Nu er vi da lige at styre på en gang. Men nu er jeg faktisk begyndt at gå ned i træningscenter. Jeg er ikke dernede for at træne. Men det behøver jeg jo ikke. Jeg er bare dernede for at give god råd. Og når jeg så ser, der er nogen, der giver den en ordentlig skalle, så er jeg også lige hjemme med dem og sige, ja, så behøver du sgu da ikke at møde på arbejde i morgen. Det giver ingen mening.
Men sideløbende med, at jeg arbejdede som håndværker, så begyndte jeg at lave stand-up, hvilket nok kommer som en kæmpe surprise for jer lige nu. Det er simpelthen det, der er sket. Og jeg havde et mål og en drøm med det her med at begynde at lave stand-up, og det var at gøre mig dygtig nok til at få lov til at optræde på Comedy Zoo bare en enkelt gang. Og det mål, det fik jeg indfriet allerede efter et halvt år, og jeg var pissestolt. Og så var næste store mål, det var at få lov til at varme op for en af de store komikere hjemme. Og allerede efter et år, så får jeg en henvendelse fra Lars Hjortshøj. Mine evner, de var ikke gået ubemærket hen. I al beskedenhed, tak skal jeg have. Jamen altså. Han havde set mig optræde, og ville så gerne have mig til at sætte hans køkken op. Så det var meget fint, det fik vi lige. Fik vi lige vinget et stort mål af. Det var meget fint. Kan man da godt føle sig en lille smule dum. Men nu er det ikke en helt ukendt følelse som håndværker, fordi der er sådan generelt en holdning om, at håndværker de er en lille smule dummere end andre mennesker. Og det har jeg typisk oplevet, når nu jeg har skulle lidt op i højderne og udføre et stykke arbejde, og jeg har været nødt til at leje en lift. Fordi de lifte, der kom ud til os på byggepladsen, jamen, der er hastigheden på liften altid angivet i dyr. Jamen, der er to hastigheder. Der er skildpadde, og der er hare. Der har man tænkt fra bekantens side. Vi kunne også have valgt at angive hastigheden i tallene fra 1 til 2. Men nu er det jo heller ikke ligefrem akademikere, der skal køre lortet. Det kræver da som minimum en 7-årig EUX at køre sådan en der. Ro på, Boum. Jeg tror godt lige, jeg kan administrere 2 tal, hvis det endelig er. Altså, man føler sig ikke specielt dum, når man skal forklare sin lærling, hvad det er, han skal gøre, når han er kørt fast med liften. Jamen, vi havde en episode på et tidspunkt, hvor at mig og min lærling, vi holder ude foran en butik. Min lærling er kørt fast med liften, og ude foran butikken, der står et par nydelige unge herrer i jakkesæt og ryger. Og man kan se på dem og deres attityder. De har styr på deres liv. Jeg kan se, de med garanti har en hæve-sænkebordsuddannelse. Det står i skærende kontrast til min lærling, der er kørt fast med liften. Og jeg skal jo forsøge at forklare ham, hvad det er, han skal gøre, uden selv at virke dum. Det er pænt svært, når hastigheden er angivet i dyre. Så til at starte med forsøger sådan lidt diskret at viske op til ham. Og lige høre... Står den på hare? Står den på hare? Nej, lad bare være med at tage også, ja. Spørg bare lige lidt ind til aftensmadssituationen her engang. Jeg ved godt, du står på skildpadde, men står selve maskinen på hare. Problemet er, at han kan ikke høre, hvad der siger. Så jeg er jo nødt til lynhurtigt at træffe et valg. Og det er jeg ikke særlig stolt af, men jeg vælger bare at sælge min lærling fuldstændig. For ikke selv at tabe ansigt. Og bare prøve at gå så selvsikker som overhovedet muligt over til de her to gutter. Og bare sige, nå ja, men altså... En hver idiot ved sgu da, at sådan en lift ikke kan køre på ujævnt underlag, når den står på hare. Altså... Er han helt blanko derop, eller hvad fanden? Han kan måske også lade være med at køre den helt op i giraffen, når han ikke aner, hvordan han skal køre lortet. Så skal den sgu da nok over på skildpadde, skal du se. Hjælper det? Nej, fisk, så aner ikke, hvad der er galt. Men jeg er også lige glad, fordi jeg har fri nu. Så jeg vil køre hjem, og det bliver på hare. For helvede. Det må jo ikke. Er det min? Det er en af dem, jeg skal tage.
Er du okay? Hallo? Hallo? Ja, hej. Hej, det er Mikkel Øndal. Er det Andreas? Anders. Super, ved du hvad, Andreas? Jeg tænkte på, hvad skal du resten af året? Resten af året? Der sker ikke så meget. Hvad tænker du, Mikkel? Det er sgu fordi, at jeg skal på turné, og så skal man faktisk til at tænke på dig. Og altså, jeg ved jo ikke, om det var tid og lyst og mulighed for det, men altså... Jo, selvfølgelig. Kunne du ikke lægge gulvet hjemme hos mig, mens jeg er på turné? Altså, det var ikke lige den slags skrå og brædder, jeg havde regnet med at skulle betræde. Men nej, jeg skal da ud og rejse. Rejse? Ja, altså... Rejs bær på Jan Gildbergs hus. Det var sgu ærgerligt. Men hvad hedder det, Andreas? Kender du ikke en anden Anders. Form for sådan en byggemand, som du er, der lige kan pølse nogle brædder ned på et gulv? Nej, jeg tror sgu ikke lige, jeg har nogen i min nære omgangskreds her. Så. Men måske, hvis du tænker dig godt om, så er nogen... Det er godt, Mikkel, ikke? Der... Yes. Hallo? Ja, det er godt. Hej. Hallo? Yes, vel... Andreas? Sådan nogle opkald, dem har jeg fået mange af. På et eller andet tidspunkt, der gik jeg nærmest hen og blev komikernes visevært. En slags go-to-guy. Og hvad hedder det? Når det så er sagt, så er jeg super glad for det, jeg har opnået indtil videre i min stand-up-karriere. Fordi da jeg var teenager, der så jeg stand-up-komikere. Det var mine store helte. Det var, jeg tænkte bare, hvordan, altså, det må da være helt sindssygt det her med at kunne leve af og være sjov. Og klip til i dag, sådan 20 år efter... Altså, jeg tror ikke, jeg kunne have været i mig selv, hvis jeg havde fortalt 16-årig Anders, at om 20 år, så er det altså dig, der tjener penge på at optræde. Som håndværker hjemme hos de andre komikere. Det tror jeg satme. Hold kæft, det tror jeg ikke, jeg kunne have været mig selv. Nå, kære Bremen, nu synes jeg efterhånden, vi kender hinanden så godt, så vi godt kan snakke en lille smule om håndværkerseks. Fordi kan man sige håndværker uden også at sige håndværkerseks? Sikken energi. Det korte svar er, jo, det kan man faktisk godt. Jamen, jeg har hørt en masse myter og en masse rygter om håndværkersex. Jeg har selv blevet tilbudt sex, imens jeg var på arbejde. Udover Svendenes dag. Men eksternt har jeg ikke. Aldrig er en kunde. Eller også har jeg bare ikke lagt mærke til det. Det er også en mulighed. Fordi jeg er ikke sådan en, der opfatter signaler. Det kan min hjerne overhovedet ikke. På et tidspunkt, der er jeg inde hos en kunde, som hele arbejdsdagen bare vimser rundt om mig i sådan noget gennemsigtigt lingerie, hvor man bare kan se alt. Og det eneste, jeg kunne tænke, det var... Hold kæft, hvor virker han underlig, mand. Det er da helt vildt! Hold kæft, hvor er han langt om at komme i bad! Syv og en halv time, og du ikke bad nu. Hvad foregår der, mand? Jamen, der er også på et andet tidspunkt, der skal jeg sætte gyngestativ op hos en kunde. Og bevares, jeg undrer mig da lidt over, at det ikke skulle stå ude i haven. Det er jo ikke sådan, altså. Men derfra at tage det som en åben invitation til at køre trillebøger. Der synes jeg også, der er et stykke vej, ikke? Altså. Desuden så er jeg også medlem af en fagforening. Og det fjerner bare al mulighed for spontanitet imellem håndværker og kunden. Fordi hvis kunden nu siger til mig, jeg havde egentlig tænkt mig, at du skulle prøve at køre den her gynge med mig, så kan jeg bare stå og sige, problemet er jo bare, at jeg er på arbejde. Og jeg må faktisk ikke løfte mere end 20 kilo. Mr. Lover Lover. Men hvis nu du havde spurgt efter, du havde lagt op i gyngen, så var det en helt anden sag. Fordi jeg må faktisk skubbe og trække op til 250 kilo. Men så igen, ikke, hvis de grønne hjelme lige kommer forbi, ikke? Altså, står der jo heller ikke lige noget om smustillæg i arbejdsbeskrivelsen.
Og jeg ved også bare, at hvis først jeg giver dig lov, så vil naboen også lige pludselig have et stykke med Anders Nielsen, ikke? Og så ender det jo med, at jeg skal rundt og bolle hele ejerforeningen, inden jeg får set mig. Nej, så bliver jeg nok lige nødt til at skrue forventningerne ned på skildpadde. Og generelt, så synes jeg bare, at kunder, de skal skrue forventningerne til håndværkerne ned. Jeg bliver en lille smule træt, når jeg ser mine akademikervenner lave det her obligatoriske opslag, hvor der står: kære netværk, jeg søger en god og billig og ikke mindst mødestabil håndværker. Den skal jeg simpelthen lige have en gang til. Han skal være god og billig. Så skal han være mødestabil og håndværker. Jamen, så må du da have held og lykke med at finde det her fabeldyr, du søger. Sidst jeg så det opslag, der var der sjovt nok ikke nogen håndværker, der blev tagget. Og der vælger min Facebook-ven så at skrive til mig. Må sige, hvorfor henvender du dig? Altså, jeg har 0 ud af 3 rigtige på dine søgekriterier. Jeg kan da ikke være dit optimale valg. Men der siger jeg så, at der er ikke så meget arbejde i det. Der skal bare sættes en dør i. Så det er der ikke meget trylleri i. Og det er også en ting, jeg har det en lille smule svært ved. Fordi det er tit mine akademikervenner, der fortæller mig, at en håndværksmæssig opgave, de søger hjælp til. Den er fandme hurtigt klaret, du. Den er sat med. Det tager ikke lang tid, du. Bum, bum, bum. Det er sgu ikke meget trylleri i. Jamen, for helvede. Så jeg siger til ham, jeg vil gerne lige selv ud og se opgavens omfang. Og så er jeg da meget spændt på at høre, hvad den her autodidakte byggeleder, han så mener, det skal tage tid. Og da jeg kommer ud til ham, så siger han, ja, som du kan se, så er der et dørhul, og der er sådan en dørkarm. Så der skal jo bare sættes en dør i. Det er der ikke meget trylleri i. Og så spørger jeg så, har du selv en ny dør? Hvor han så siger nej. Ja, så er der jo en lille smule trylleri i det alligevel, kan man sige. Men der vælger han så at sige det dummeste, man kan sige i den situation. Og det er, men jeg har set, at ned i nogle af de andres kælderrum, der ligger der sådan nogle gamle døre. Jeg tænkte på, at vi lige kunne tage en af dem og hænge på. Som om, at en dør, det er bare en dør. Altså, der er kun én størrelse, om det er til et fly eller et drivhus. Det kan du bare lige hænge på. Må jeg også sige, hvad er chancen for, at en tilfældig dør, du finder i et tilfældigt kælderrum, lige passer på en tilfældig dørkarm, i et tilfældigt værelse, i en tilfældig lejlighed, i en tilfældig ejerforening? Altså, hvor heldig har man lov til at være gennem hele livet? Og hvis man har lov til at være så heldig, er det så ikke lidt federe at bruge sit held på noget andet end en fucking fyldningsdør? Jamen, jeg ved ikke, om der er andre brancher, der er udsat for det samme, om de oplevede det før, hvis jeg nu kører ned til mekanikeren og siger, mit venstre fordæk, det er eksploderet. Så jeg vil gerne have sat et nyt et på. Og han så siger, har du selv et nyt dæk? Og jeg så siger, nej. Men jeg har set, at nede i min gamle børnehave, jamen, men der hænger der faktisk et dæk, de bruger som gynge. Jeg tænkte, vi lige kunne tage det af og se, om det passer. Der skal bare lige fjernes et par kæder og lappes nogle huller, du. Det er der sagt med ikke meget trolleri i, du. Sådan er der så meget. Men
den første dør, vi fandt ned i kælderrummet, den passede på dørkarmen, så... Det var der ikke så meget truller i. Ja. Man har vel lov til at være lidt heldig en gang imellem. Men nu er det ikke kun kunder, der skal skrue forventningerne ned til håndværker. Det skal håndværksmestre i den grad også. Jeg har lagt mærke til, at der har snedet sig et nyt ord ind i byggebranchen, som ikke rigtig hører til i byggebranchen. Det er ikke som sådan nyt. Jeg har bare ikke hørt det før i byggebranchen. Nu er håndværksmestre begyndt, har jeg set. De er begyndt at søge medarbejdere, der er omstillingsparate. Vi søger en håndværker, der er omstillingsparat. Så kan jeg ikke være med at tænke, man kunne også starte med at søge en mester, der kan planlægge. Jamen... Kunne det være et sted at starte, måske? Fordi jeg har da aldrig været på en opgave, hvor alt det spillede fra starten, hvor jeg havde alt materiale til at starte med. Så jeg synes, at det er unfair, at jeg skal være omstillingsparat, fordi min mester ikke engang er parat. Men jeg tror også, at man skal passe på med at søge håndværkere, der er alt for fleksible. Fordi som håndværker, der skal man jo bare helt vanvittigt tidligt op om morgenen. Der er ingen, der ved hvorfor. Man skal bare tidligt op. Så hvis jeg har søgt en stilling som omstillingsparat håndværker, så er jeg også i min gode ret til, når vækket det ringer klokken 8 om morgenen, og bare ligge i min seng og sige, hold da kæft, hvor kan jeg mærke, at jeg er omstillingsparat i dag, mand. Nej! Jeg tror da lige, jeg vil prøve, hvordan det er at arbejde hjemmefra en gang. Sæt mig. Ej, hvad sker der nu? Helvede det. Hej Anders, det er Elisa Lykke. Forstyrrer jeg dig? Næh. Ej, hvor er det godt. Fordi ved du hvad, jeg sidder nemlig som kaster på Grin til Gavn. Og vi skal have fundet nogle nye værter. Vi vil gå i en helt anden retning i år. Og der er noget med, at du og Heino, I skulle være et ret fedt makkerpar i comedy-miljøet. Er det ikke korrekt? Altså, vi har lavet mange ting sammen. Vi har lavet nyt for Næveren og meget god. Altså sådan... Forstår hinanden? Jamen, det mente jeg nemlig nok. Ja. Så derfor vil du ikke give mig Heinos nummer. Jeg ved nemlig, at han har et helt vildt hemmeligt nummer, og jeg kan simpelthen ikke slå ham op nogen steder. Fordi vi tænker, ham og Varberg, så fedt par. Og folk kender dem fra Klipfiskerne, så det hans nummer, det vil være guld værd. Jo, jeg hører lige Heino, om jeg må give nummeret til dig. Fedt, Anders. Tak. Jamen, så har jeg jo lige fået en opgave, jo. Nu skal jeg jo fange Heino. Er det okay? Går det? Har vi tid? Ja. Så fanger jeg sgu lige Heino i gang, fordi den ene tjeneste er jo den anden svær. Det er Heinos manuelle telefonsvar. Goddag, herr Hansson. Det er Andy Nielsen. Goddag, herr Nielsen. Goddag, herr Hansson. Hvad hedder det? Elisa Lykke, hun har spurgt efter dit nummer. Er det sådan, at jeg må give hende det? Eller nej, hvordan? For helvede. Nej, jeg har fået hemmelig nummer af samme årsag. Og det må du sgu ikke give væk, Andy. Nå, voldsomt. Hey, nu har jeg dig. Jeg går lidt faktisk og leder efter en opvarmer til mit kommende... sommerhus. Er det en varmepump, man smider indendørs der? Eller hvad gør man der? Det er kraftigt jungle at finde ud af. Til trods for, at jeg ikke har fået mit endelige gennembrud nu, så er det alligevel lykkes mig at komme til at leve af at lave stand-up. Eller... overleve af at lave stand-up. Han er bare om at sænke sine udgifter. Helt vildt. Omlæg sin kost. Siger jeg omlæg, det er egentlig nok mest ordet afskaf, jeg leder efter.
Nej, men min overgang fra at være håndværker til at blive ordsnedker, den har været undervejs længe. Og jeg var i et større ejendomsselskab. Altså, sagen er jo den, at jeg fik mere og mere travlt med ting i underholdningsbranchen, og jeg havde en meget forstående chef, der ligesom tillod mig, at jeg gik ned på en 30-timers ordning, og så kunne jeg få orlov de gange, hvor jeg skulle lave noget tv. Det er jo sådan, når man får muligheden for at medvirke i luksusfælden, så vil man sgu gerne lige være med der engang, ikke? Der var han meget forstående. Afsted med dig, kammerat. Ud og jagte drømmen. Men så, som selv fra helvede, så får jeg så en ny chef, der er lidt mere firkantet end den gamle chef. Og han kalder mig til et møde på et tidspunkt, hvor han siger, Anders, en rigtig håndværker, han har en 37-timers arbejdsuge. Og der tænker jeg, det tror jeg da lige, du skal fortælle resten af sjakket, fordi det er det ikke. Det er da ikke helt sikker på, at de er helt indforstået med. Han fortsætter og siger, det er kun kvinder, der får deltidsstillinger og orlov. Ja, og langt hår. Når nu vi er i gang. Så, hvis du skal blive her, så skal du op i tid og ned i løn. Og der kan jeg huske at tænke, det lyder næsten for sandt til at være godt det her. Og så lige på det her tidspunkt, der er jeg ikke behov for en lønforlavelse. Altså. Og jeg havde jo ikke tid til at gå op på 37 timer igen, tværtimod. Jeg ville næsten have hørt, om jeg kunne få lov til at gå yderligere ned i tid. Og så bare køre en 3-dages uge, ligesom lærlingen. Altså, jamen. Men et eller andet sted, så var det også bare point of no return i mit liv, det her. Fordi, det er ikke fordi, jeg er spirituelt anlagt. Men alligevel, så havde jeg den her tanke med, at altså, jeg tror alligevel lidt på skæbnen, der må være en årsag til, at jeg møder det her unikum nu i mit liv. Det må simpelthen være, fordi der er noget bedre på vej. Så jeg gik med min mavefornemmelse og fulgte mit hjerte og sagde mit job op for at gå all in på stand-up. Det her, det var i januar 2020. Du kan endnu, god gamle mavefornemmelse. Så gik der 2 måneder, så lukkede hele lortet ned, du. Nej, men altså, jeg nåede at oprette enkeltmands eget virksomhed og få CVR-nummer. Og når man ligesom jeg er blevet CEO for en lidt mindre virksomhed, så vil man jo gerne styre på sit regnskab. Og nu kan man sige, nu var regnskabsåret 2020 som komiker ikke så svært at afstemme. Det var ikke sådan, at jeg blev begravet i bilag, kan man sige. Jeg ved, at når der cirka går 0 kroner ind i virksomheden, så skal der også lige lægges 0 kroner ind til skat. Så den kunne jeg lige. Men under normale omstændigheder, så vil man jo gerne have styr på sit regnskab, når man er virksomhedsejer. Fordi jeg er 36 år, og jeg er en kæmpe hat til regnskab. Jeg ved ikke engang rigtigt, hvad moms er. Altså. Jamen, det er sådan lidt pinligt, men altså, nu kan man så også sige omvendt. Jamen, så kommer jeg jo også direkte fra en branche, hvor man heller ikke ved, hvad det er. Så hvor fanden skulle jeg have lært det henne? Altså. Og det, jeg så fandt ud af, det var, at der er ikke nogen sikkerhed i at have en revisor. De kan frelægge sig et hvert ansvar. Hvis jeg får et skattesmæk, jamen, så går det ikke ud over min revisor, fordi jeg skal selv skrive under på, at mit regnskab, det stemmer, inden det skal afleveres. Ja, fordi hvis der nu lige skulle have snedet sig et par fejl ind, jamen må så ikke
tømmeren med den 7-årige EU, ikke? Så han lige opsnapper dem, det vil jeg næsten tro. Jamen, jeg er da ikke i en position, hvor jeg kan være censor for en revisor. Der er da en årsag til at tage kontakt til en revisor, det er fordi jeg ikke selv kan. Altså, jeg tager da også til tandlægen, fordi jeg har brug for hjælp. Det gør jeg jo ikke, fordi jeg ikke lige gider at hive min visdomstænder ud, altså. Det er da fordi jeg har brug for hjælp. Jamen, prøv at tænke jer, hvis jeg opførte mig på samme måde. Hvis jeg bare kunne frelægge mig i hvert ansvar, fordi en revisor, jamen det er jo kun... Det er kun vejledende, det han laver for en. Prøv at tænk, hvis jeg kunne gøre det samme som håndværker, og bare frelægge mig et hvert ansvar. Og bare køre ud til, altså hvis jeg har lavet noget lort hos en kunde, så skal jeg jo tilbage og lave det om. Der kan jeg ikke bare køre ud og sige, hvad fanden er der sket her, mand? Altså, har du holdt omvendt rejsegilde, eller hvad foregår der, mand? Jamen, det vil jeg da give dig fuldstændig ret i. Det er da noget rigtig, rigtig, rigtig lort. Det, vi to har fået lavet her, var. Nå ja, men til mit forsvar skal det da lige nævnes, at nu var ydermuren også kun vejledende sat op. Det var din opgave lige at gå materiallisten igennem for fejl og mangler. Og der manglede så mørtel. Det var ærgerligt, kan man sige. Men hvis vi nu lige skal fokusere på det positive engang, så har du da fået ud i køkken. Jeg vil da gå så langt som at kalde det samtalekøkken. Hele vejen snakker om det, har jeg hørt, så... Og så står der sådan en lille fætter til mig der. En økologisk søbergårdsaft. Nej. Nej. Så hurtigt bliver man vist heller ikke kontormus. Fri for satan. Nefyda. Den tror jeg, der næsten kræver. Ja. Jeg tror lige, vi starter anden halvleg med et håndværkerrundstykke i stedet for. Kan man da også kalde grøn omdeling. Ja. Der er også flere studier, der viser, at man tænker mere kreativt, bare det, man får en enkelt øl. Jeg har altså arbejdet sammen med håndværkere, der drak 10, 15, 20 øl om dagen. De var kreative. Jamen altså, nogle af de steder, de kunne finde på at sove, ikke? Altså, hold kæft! Hold kæft! Jeg er øvrigt træt af folk, der vælger at bruge ordet røvfuld som en form for måleenhed. Jamen, der er flere af mine venner, der siger, tænk som, Anders, hvis du lægger hus til, så tager jeg lige en røvfuld bajer med. Og så er det sådan typisk en 20-25 stykker, hvilket jeg synes virker som en ret stor røvfuld. Men det er da også en rimelig udefinerbar måleenhed. Fordi sidst jeg blev bedt om at tage en røvfuld bajer med, der kunne jeg kun have en med. Han kiggede også lidt underligt på mig nede i kiosken. Så jeg sagde, jeg skal have nogle øl. Og siger, hvor mange skal du have? Altså, mit bud er en. Men nu kan jeg jo lige lægge mig op på disken, og så kan du ellers bare begynde at mase bajer op, til der ikke kan være flere. Og hvor kedeligt er det også at komme til en fest, hvor jeg har taget en røvfuld bajer med.
Så sidder man der, en hel flok, og slås om en, maks to, vil jeg sige. Maks to øl. På 37 grader, så... Jamen, der er jo kun et tidspunkt, hvor det er, giver mening at bruge ordet røvfuld som målenhed. Og det er, hvis man af en eller anden mærkelig årsag er ude og kigge på stomiposer. Og man rigtig gerne vil høre, hvad kan der så være i sådan en model som den der? Jamen, der kan der være godt vel en røvfuld. Altså, hvad fanden? Underlig spørgsmål. Det er faktisk en øl, der er skyld i, at jeg ikke måtte lave ventilation på mit gamle badeværelse. Altså, jeg bærer også en del ansvaret, det er da ikke det. Men det der, det er hovedårsagen, det kan jeg godt mærke, den kræver måske lige en lille uddybning. I 2013, der købte jeg min første lejlighed, og jeg anede ikke, hvad det ville sige det her med at have en ejerbolig, og hvilke ansvar, der fulgte med i forhold til det med at have en fast bolig. Og kort tid efter jeg flyttede ind, så ligger der et brev i min postkasse med mit navn på og en indkaldelse til en ekstraordinær generalforsamling. Og jeg kan huske, at jeg tænker, jeg skal vide, hvorfor jeg får den her indkaldelse. Altså, der må da være sket en fejl. Jeg skulle da aldrig være general, altså. Og der er slet ikke ekstraordinær. Den højeste militære uddannelse, jeg har, det er skolepatrulje. Og jeg troede da ikke, det gav så mange stjerner på skuldrene. Og har været en del af juniorhjemværnet der, altså. Jeg tænker heller ikke, at nogle af de gamle veteraner fra min skolepatruljedeling, de heller var blevet indkaldt, altså. Lidt for sent i forløbet går det så op for mig, at det er ret meget et helt almindeligt beboermøde. Så virker det måske lidt overkill at være mødt op i uniform og sabel, men okay. Vi gennemfører. Og det kom faktisk ret belejligt, det her møde, fordi jeg havde et forslag til eventuelt. Og det var, må jeg få lov til at lave ventilation på mit badeværelse? Ikke på nogle af jer andres badeværelser, men på mit eget badeværelse. Og der er det fede ved sådan en ejerforening, det er, at det kan jeg jo ikke bare lige få lov til at bestemme. Det kan godt være, jeg er den eneste håndværker i ejerforeningen, og den eneste med forstand på bygningsreglementet. Men der er det meget vigtigt, at jeg lige spørger om lov hos en bager, og en HF-studerende og en p-vagt. For de må da om nogen vide, om jeg har behov for et bedre indeklima. Jeg troede, det var svar nok, at toiletdøren var ved at rådne væk, og der er sort af skimmelsvamp over det hele. Men nu hører vi lige den HF-studerende en gang her, inden vi drager nogle forhastede konklusioner. Og konceptet ekstraordinær generalforsamling, det irriterede mig også lidt, fordi det skal foregå under de rigtige præmisser. Der er nogle ting, der skal overholdes. Og inden mødet går i gang, så skal der vælges en referent og en ordstyrer. Og jeg kan godt forstå, at der skal vælges en referent. Der skal skrives referat af mødet. Det giver god mening. Men en ordstyrer. Altså i min gamle ejerforening, der var der 8 lejligheder. De 2 nederste, det var butikker. Der kom ikke nogen repræsentanter derfra. De er pisselig glade. Så er der 6 lejligheder tilbage. 6 repræsentanter. På dagen, der kommer der 3 afbud. Vi sidder 3 mennesker. Og så skal der vælges en ordstyrer. Jamen, så må det da være en af jer to, for jeg kan da ikke overskue den her kødrand af mennesker her. Altså, det ender da fuldstændig i Ragnarok, hvis ikke vi lige får en tovholder på det her projekt. Var det mig, der var i gang med at sige noget? Nej, det var det sgu da ikke. Var det en af jer to? Nej, det var det da heller ikke. Jeg tror da lige, vi skal til at have skrevet nogle navne ned. Det ender da fuldstændig galt, det her. Og jeg synes også bare, at jeg kommer skidt fra start, fordi jeg bliver sat foran et kæmpe dilemma. Jeg kan enten vælge at tage en øl eller en solvand. Jamen, det er ikke så uvæsentligt for historien. Fordi jeg har jo ikke mødt de her andre mennesker før. Altså, de har set mig rende i opgang i håndværkertøj og renovere min lejlighed. Men jeg vil gerne efterlade et godt indtryk. Og jeg har jo ikke lyst til at skubbe til en eller anden fordom, de har om håndværker og deres drukvaner.
Men på det her tidspunkt, der har heller ikke fået øl i sådan noget 3 timer-agtigt. Altså... Så jeg tænker, jeg går møllen, og så kan jeg godt køre den hjem på charmen. Efter jeg har fremsagt mit forslag, så keder jeg mig lidt. Og når jeg keder mig, så kan jeg godt finde på sådan at trippe lidt. Og vippe lidt på stolen. Jeg har sådan noget ADHD, GTI-agtigt noget. Så der er så på et tidspunkt, hvor jeg sådan, prøver at kombinere det her med at vippe på stolen, samtidig med at tage en tår med øl. Og da jeg har øllen cirka her, så kan jeg mærke, at jeg er ved at få overbalance. Og det her, det er ikke længere op til mig, hvad der skal ske. Og jeg kan ikke nå at få fat i bordkanten. Så i verdens langsomste fald, der vælter jeg bagover og hælder bajer ud over mig selv. Der følte jeg mig ikke lige som en ekstraordinær general lige der. Og mens jeg så ligger ned på jorden og raller, så er der så en af de 2 andre beboere, der bare kigger helt tørt hen på mig, og bare siger, havde du mere til eventuelt? Ja, det skulle da lige være, om man eventuelt kunne få en ny bajer. Nu var min t-shirt valgt at drikke min første. Nu er jeg rykket i hus og fået lavet min helt egen ejerforening sammen med min kæreste. Og det er bare sådan, altså, det er meget fedt, så skal man ikke spørge nogen om lov. Man kan bare lave lige præcis, hvad man har lyst til. Man kan lave ventilation, hvis man har badeværelse, hvis man har lyst til det. Fordi hvor jeg i min gamle ejerforening, der havde jeg 12,5% medbestemmelse. Så har jeg så røget over, og så have 0 nu. Det er meget fint. Det er meget fint. Der skal heller ikke vælges ordstyre. Det er der også styr på der, så... Det er meget fint. Det, jeg skal vende mig til nu, det er, at jeg er, lige nu, der er jeg fuldtidskomiker. Og det synes jeg er vildt underligt. Jeg synes, det er vildt underligt, at jeg kan leve af at lave stand-up. Det er der også mange andre, der synes, det er. Men jeg har lagt mærke til en lidt underlig tendens. Og det er, at når folk uden for miljøet, de ligesom får at vide, at man er komiker, så har de af uforklarlige årsager lige behov for at fortælle en vittighed. Og lige slutte af med, du kan bare bruge den. Nå, hvis du er komiker, så ved du måske også, hvad Draculas veganske bror hedder. Nej, jeg ved så ikke lige, hvad Draculas veganske bror hedder. Om det er faktisk lidt sjovt, fordi han hedder nemlig Rucola. Du kan bare bruge den. Tak skal du have, og den skal du slet ikke have penge for. Og det skal din far heller ikke, eller hvad? Jamen fedt, den er på huset. Tak skal du have. Altså, det svarer lidt til, at jeg er til en sammenkomst, og der er en, der fortæller mig, at han er Michelin-kok. Og jeg så siger, nej, er det rigtigt? Så skal du næsten prøve at høre, hvordan jeg laver bearnaisesovs. Jamen, hvad foregår der? Jeg har lige sagt, jeg lever af det her. Og så kommer du med din salatvittighed.
Jamen prøv at tænk, hvis jeg siger til dem, jamen altså, jeg ved, hvordan man laver altså min måde at lave banansovs på, det er fordi, jeg har fundet ud af, altså, jeg har jo også haft hjemmekundskab. Og jeg har fundet ud af, at man kan jo kraftedeme få det på brev. Jamen altså, du behøver slet ikke alt det med de der æggeblommer der. Altså, det er hammer nemt. Du kan ikke fucked up. Du kan bare bruge den. Men selvom jeg har, altså nu har jeg lavet stand-up i 10 år, og selvom jeg har lavet stand-up i 10 år, så bliver jeg stadig tilbudt de her såkaldte store chancer. En slags karriererådgivning, ikke fra bookere, eller agenter, eller management, men fra Connie og Flemming, fra Store Hedinge, der bare gerne vil have mig ud og optræde gratis til deres kobberbryllup. Fordi det er jo også en stor chance for dig. Ja, man ved ikke, hvilke andre komikere, der har været med til at lave æresporten der. Altså, det ved man bare ikke. Det er en kæmpe mulighed, altså. Og sidst jeg blev tilbudt en såkaldt stor chance, det var i forbindelse med en håndværkermesse. Og det er jo bare en af de der opkald, man har sukket efter lige fra starten. Fordi der er der ikke noget mere veloplagt publikum end håndværkere, der har været op siden klokken 4 om morgenen. Og egentlig bare er ude for at købe nyt værktøj. Og lige høre lidt stand-up i baggrunden, samtidig med, at de tester deres nye høreværn med musik. Det er bare en fed oplevelse. Lad være med at kalde det en stor chance. Det er en stor chance at få lov til at være med i tv-programmet Stormester. Det anser jeg som en stor chance. Stormester. Stor chance. Stor messe. Not so much. Jamen så no offense, men jeg har da aldrig hørt om en komiker, der har fået sit endelige gennembrud ved en messestand. Det vil jeg simpelthen ikke nedværdige mig selv til. Det ligger der helt fast. Altså, for helvede, mand, hvor er det dumt. For, hvad nu? Det er Lasse Remmer. Jeg er da totalt renoveret. Hele hans hjem, der er der ikke mere at komme efter. Hvad fanden vil han? Hej, Anders. Tak for sidst. Velbekomme. Jeg så dig på en messe for nylig. Hold lige kæft, Lasse. Nå, det er derfor, jeg ringer. Vi er i gang med at planlægge næste sæson af Stormester. Og ja. Vi skal jo have det helt rigtige hold. Det er klart. Og så kommer jeg til at tænke på dig. Hvad vil du Oplagt. Sige til at blive vores nye handyman? Altså, vi har brug for en behind the scenes, du ved, der lige kan klare ad hoc-opgaver og sådan nogen, du ved, en, der har skruet hænderne rigtigt på. Og skulle lives på, det er altså også en stor chance for dig. Jeg har altid fået at vide, at talent, det kan ikke holdes nede. Og så står man bare her. Som kæmpe mæssigt talent, ikke? Altså. Og bare tænker, jamen det kan det da sagtens. Det er da lykkes mig udmærket. Men så nogle gange, så kan jeg også tænke, jamen, det kan også være, at talent, det ikke kan holdes nede. Og så er det bare, fordi jeg ikke er talent. Eller også kan det godt. Eller også kan det ikke. Det finder jeg nok aldrig ud af. Men det gør I nok heller ikke. Og bedst som jeg har bildt mig selv ind, at talent, det kan sagtens holdes nede. Det er simpelthen det, jeg har været udsat for. Så dukker der en fyr op i comedy-miljøet. En fyr ved navn Melvin Kakusa. Nu ved jeg ikke, om det måske kun er sådan 8-99%, der kender ham herinde. Ellers skal jeg lige forklare en gang, at Melvin og jeg, vi møder hinanden i finalen til DM i stand-up i 2017. Og på det her tidspunkt, der har Melvin lavet stand-up i et halvt år. Han går lige ind og vinder DM. Siger nej til hovedpræmien, som er et års bookingkontrakt. Fordi han i stedet for skal være vært på alle de TV2-programmer, som Mikkel Kryger ikke er vært på.
Jeg ved ikke, om det er bare mig, men virker ikke som om Melvins talent måske ikke har været holdt helt så langt ned, eller hvad? Er det bare mig? Og det er da ikke, fordi jeg ikke selv har været ind over nogle TV2-produktioner. Det har jeg da. Altså, jeg har da på et tidspunkt medvirket i et indslag til TV2 Øst. Fordi jeg lige havde vundet en tegnkonkurrence, så... Der er lidt af multitalent der. Jeg tror faktisk også, at multitalent, det tror jeg også var min jobtitel i mit lærerfirma. Jamen, jeg synes, jeg fik en masse spændende opgaver en gang imellem. Der er på et tidspunkt, der skal jeg ind og udbedre en vandskade ind hos en kunde. Der har simpelthen været vandskade ude i køkkenet. Jeg skal ind og pille køkkenet ned, fjerne gulvet, lægge nyt gulv og reetablere køkkenet igen. Der er sådan set ikke så meget trylleri i det. Men lige inden jeg ankommer til kunden, så har hun så lige valgt at tænde for opvaskemaskinen. Og hun har valgt at køre et skåneprogram. Så den kører lige de næste 3 timer. Hvor hun så siger, altså er det et problem? Altså uden at fornærme nogen, udover dig, så er det da lidt bøvet gjort. Sådan lige inden jeg skal pille køkkenet ned. Altså det svarer jo lidt til, at en VVS'er, han skal ind og skifte et lokum, samtidig med at kunden sidder og skider på det. Jamen. Det kan jo godt lade sig gøre. Det er bare lidt fedt at vente, ikke? Men omvendt, så har der jo været vandskade i lejligheden, så jeg kan jo egentlig bare pille opvaskemaskinen ned, mens den kører. Det er jo pisselig meget jo, altså. Men kunden vælger så at tage på arbejde, og jeg vælger så at vente for fuld smadre på, at den der opvaskemaskine, den bliver færdig. Og der er det så, det slår mig. Hvad skal det egentlig ske, når opvaskemaskinen den er færdig? Jamen, så skal jeg jo tømme den. Jamen, er det bare mig, eller er det ikke en lille smule ydmygende at blive sat til at tømme en anden families opvaskemaskine? Uden at få lommepenge, altså. Jamen, altså, jeg læste i arbejdsbeskrivelsen som en serviceopgave. Men jeg er da i tvivl om, det er en serviceopgave, jeg er kommet ud på, altså. Jeg ved ikke, hvor tingene skal være i mit eget køkken. Hvor fanden skal jeg så vide, hvor tingene skal være i en anden families køkken, altså? Men okay, jeg får tømt opvaskemaskinen og pillet køkkenet ned, lagt nyt gulv, reetableret køkkenet. Men jeg vil dog gerne have, at det er en VVS'er, der tilslutter kuger, opvaskemaskinen og afløb igen. Så jeg ringer til min mester og siger, så er der klar til VVS'eren. Men der har min mester jo så lige fået forregnet sig for en gang skyld. Så der er ikke lige råd til at sætte en anden faggruppe ud. Så han siger til mig, ej, det kan du kraftedeme godt, Anders, det der. Det kan du fandme godt, det der. Og der, jeg vidste ikke, at min mester, han var blevet total entreprenør. Så jeg siger til ham, okay, så din vurdering er, at her, hvor jeg er ude og udbedrer en vandskade, der mener du så, at det er tømmeren, der skal lave VVS-arbejdet. Nå jamen, så er det også lige skaffet os en potentiel fast kunde, kan man sige. Så går der 10 dage, så ringer min mester til mig en lørdag og siger, Anders, det er sgu noget lort, det du har fået lavet ud hos kunden der. Nå, for søren. Er det sådan, så du har mulighed for lige at køre ud og kigge på det? Så siger jeg, ja, det har jeg. Men nu er det jo ikke sådan, så jeg er blevet en bedre VVS'er siden sidst, jeg var derude. Men tror du ikke, det er på tide eventuelt at sende en, hvad ved jeg, en murer eller et eller andet, altså? Hvor dumt kan det blive? Hold kæft, hvor jeg har været ude for nogle vilde oplevelser. Der er også på et andet tidspunkt, der arbejder jeg på en byggesag, hvor i 2 måneder i træk, hvor stilladset, det var lige sådan lidt for lavt. Nu ved jeg ikke, ved I, hvorfor man ikke går sådan her normalt?
i 7,5 timer om dagen. Udover det måske ser lidt dumt ud, det ved jeg ikke. Så er det faktisk også, fordi det er pænt hårdt. Tror I, det er endnu hårdere at arbejde samtidig med, at man går sådan her? Spoiler alert, det er det. Og efter 2 måneder på sådan et pygmæ-stilas der, der kunne jeg godt mærke sådan, åh, det er ikke så rart i kroppen i endda, det her. Altså, nu ved jeg, at der er nok nogle akademikere, der vil sige, ja, så behøver du så ikke at gå i træningscenteret i dag. Nej, jeg tror faktisk ikke, jeg behøver at træne resten af året, faktisk. Alt det, jeg får trænet ryg her. Så hvis jeg skal starte til nogen former for træning, så er det sgu nok mere genoptræning, vi skal have fat i her. Men jeg begyndte sådan at undersøge lidt, hvad fanden har vi af sundhedsordning i det her firma? Fordi jeg vidste ikke, om vi havde tilknyttet en kiropraktor, eller en massør, eller en bedemand, eller et eller andet, der lige kunne fjerne smerterne lidt hurtigt. Og der finder jeg så ud af, at alle os håndværkere, vi er tilknyttet en sundhedsordning, der hedder Falck Healthcare. Hvor mange kender Falck Healthcare herinde? Prøv at klappe en gang. Så kan jeg lige forklare til dem, der ikke kender Falck Healthcare. Falck Healthcare fungerer på den måde, at man kan bestille tid af et kvarters varighed. Og man kan ikke booke dobbelttider. På det her kvarter, der skal man så nå at have sit tøj af, og man skal lige vise, hvorhenne det gør ondt, og der skal lige oprettes en journal, og jeg skal lige lære nogle nye øvelser, og så skal jeg lige have kortlagt det videre forløb herfra sammen med min behandler. Ja, og så er tiden så gået. Vi er nået at ligge massørdelen, men det er jo også kun sekundært, kan man sige. Så. Det var da meget rart bare lige at få snakket om mine skavanker. I førte underbukser, det kunne sgu da også et eller andet. Jamen, jeg er da glad for, at jeg ikke har slået min skulder led, for det er da taget de 3 første tider bare at få min t-shirt af, altså. Jamen, det burde jo ikke hedde Falck Healthcare, det burde jo hedde Falck Dunkcare, altså. Men jeg snakker så med min kollega om den her lorteordning, og der finder så ud af, at kontorpersonale, de har fået en udvidet massørordning, hvor de kunne få adgang til ubegrænset massage af en massør, der troppede op på arbejdspladsen. Udvidet sundhedsordning til kontorpersonalet. Håndværkerne, Falck Dunkcare. Altså, misforstå mig ikke. Jeg negligerer slet ikke den her slitage, det må medføre at arbejde fra kontorstol i et sundt indeklima. Altså, det er slet ikke der, vi er. Altså, der er masser, der kan gå galt. Altså, man kan brænde sig på kaffen, ikke? Og altså, musse i arm, ikke? Og hvad fanden? Det kan lige give sådan en smæld i nakken, om lige drejer låget og sådan en økologisk søbergårdsaft, ikke? Åh, så sidder den der. Jamen, det kan da slet ikke sammenlignes med, altså. I 2,5 måneder i vinterhalvåret i regn og slud, overhovedet ikke. I 5. sals højde nede ved Sankt Hansø, overhovedet ikke. Det er slet ikke der, vi er. Jeg synes bare, det er lidt underligt, at vi har så uens vilkår, nu vi har så ens nedslidende job. Så jeg påpegede forskelsbehandling over for byggeledelsen, og de kunne sgu da godt se, at det går jo ikke, at det er så uens vilkår for vores medarbejdere. Så det var ikke bare mig. Det var ikke bare mig, der var helt galt på den. Det var ikke mig, der så spøgelser. Så som konsekvens heraf, så valgte de så at fjerne den udvidede sundhedsordning for kontorpersonalet, så de også røg med på Falck Dunkcare. Og det er jo ledelse på et absolut højt plan. Jamen, hvorfor have en medarbejderstab, hvor halvdelen er utilfreds, når alle kan blive det? Jeg tror også, det var nogenlunde samme dag, jeg fandt ud af, at jeg nok aldrig bliver fælles tillidsmand i firmaet. Det er en rimelig dårlig forhandler, der kommer tilbage efter en overenskomstforhandling med et endnu dårligt udgangspunkt, end da han tog hjemmefra. Ja, nu skal I høre, drenge. Jeg har fået sænket mindstelønnen og fjernet 2 ugers ferie. Hvad siger I? Jeg kan da også lige høre, om det gider sænke stilladset yderligere.
Four more years. Det var dog som 7 bare i en frokostpause. Hej, Anders. Hej, Melvin. Nej, hvor hyggeligt. Jeg skal lige høre, gamle, laver du stadig stand-up? Ja, det gør jeg, Melvin. Kæmper du stadigvæk, eller hvad? Altså, kæmper og kæmper. Jeg synes da, det går meget godt. Så du laver slet ikke noget tømmerarbejde længere? Nej, det gør jeg ikke, Melvin. Det har ikke gjort i et par år efterhånden, du. Okay. Wow. Altså, laver du overhovedet ikke mere tømmerarbejde, eller hvad? Nej, Melvin, nu er jeg sgu komiker, du. Ganske enkelt. Nå. Det er ærgerligt, fordi jeg havde ellers lige noget... jeg havde lige noget sort arbejde, der skulle klares. Men ved du hvad? Det skal du ikke tænke på, Anders. Jeg finder en anden. Du har sikkert også travlt med at... Ja. Vi ses, Anders. Jeg tænker tit over, hvad fanden er årsagen til, at jeg ikke er slået igennem endnu? Fordi, altså, det må være nogen skyld. Jamen, det kan da ikke være min egen. Eller mangel på talent. Det tror jeg da alle sammen, vi kan blive enige om her. Og det, jeg har kommet frem til, det er en blanding af flere forskellige ting. En af dem er, det er på grund af mit navn. Det hedder Anders Nielsen. Det er ikke det bedste kunstnernavn i hele verden. Du kan jo ikke blive til noget, hvis du hedder Anders Nielsen. Du har ikke en chance, hvis du hedder noget så kedeligt som Anders Nielsen, eller Lars Larsen, eller Mette Frederiksen. Der er bare ikke... Der er bare den der hemsko, der ligesom ligger ind over det hele. Ikke? Men det er ikke kun derfor. Det er... Det, jeg er kommet frem til, som er den væsentligste årsag, det er simpelthen på grund af min opvækst. Jamen, det er ikke noget, jeg har fortalt så mange mennesker, men jeg er vokset op med en far, der drikker. Meget lidt. Det er fandme ikke meget alkohol, han indtager. Og det er altså ikke særlig godt, hvis man vil være en succesfuld komiker. Fordi som komiker, der skal man helst have lidt ondt i livet. Det har jeg ikke. Så mine forældre, de er stadig sammen den dag i dag. Det er ren idyl. Der er mange, der er vokset op med fraskilte forældre og en 7-7-ordning. Der er jeg vokset op med en 24-7-ordning. Hvor mine forældre, de skiftede til aldrig nogensinde at være væk. Jamen, comedy, det er jo tragedie plus tid. Og i mit liv, der har kun været tid. Rigtig meget tid. Det er først i mit voksne liv, at jeg er begyndt at lukke lidt op omkring min trygge barndom. Fordi jeg synes, det er noget meget personligt. Jeg synes ikke, det rager andre, hvor lidt min far han drikker. Der er de her skelsættende begivenheder, der er fundet sted ude i verden, hvor man kan huske præcis, hvad man lavede, og hvor man var den dag, de fandt sted. Og det kan være sådan noget som terrorangrebene 11. september. Det kan være, da Mette Frederiksen lukker landet ned første gang, eller da Fie Laursen fik filet sine tænder ned i Tyrkiet. Alle de her definerende øjeblikke i vores liv. Min far, han drikker så lidt, så jeg kan huske, hvad jeg lavede den dag, jeg så ham drikke en øl første gang. Vi er tilbage i 2013. Vi er til Citynat i Næstved. Og vi står og hører en udendørskoncert med de glade sømænd. Og for mig, der er det her sådan en okay, stille og rolig aften. Der kan jeg bare se, der har min far en helt anden opfattelse af, hvad det er, der foregår. Fordi for ham, der er det her bare en af de aftener, hvor alt går op i en høj enhed. Butikkerne, de er åbent til 22. Det regner næsten ikke. Og vi står og hører et coverband med sindssygt mange medlemmer. Og der tænker min far,
Det er ikke sikkert, det her det bliver meget større. Måske piker mit liv lige nu. Og på det her tidspunkt, der har han ikke drukket en øl, siden han var ung. Og helt ud af det blå, så stikker han mig en 100 kroner og siger, går du ikke lige op og køber to øl? Og jeg står bare sådan helt paf og tænker, hvad fanden skal du så drikke? Men der vil han så have den anden øl. Og på det her tidspunkt, der har han ikke drukket en øl i 30 år. Og der vælger han alligevel, at det skal være citynat. I Næstved. Der skal fjerne 30 års tørke. Fordi det er altså bare ikke noget, man oplever. Jo, hvert år er det godt nok. Men fandme ikke særlig tit. Ja. Problemet er jo bare, at nu er min far, han har bare lavet et tydeligt pejlemærke for, hvornår noget er fedt i hans liv. Og min far, han har set mig optræde mange gange. Han har aldrig bestilt så meget som en nisseøl, imens jeg har været på scenen. Og der ved jeg bare med mig selv, at hvis jeg får børn, jamen, så vil jeg være en langt dårligere far. Ja, mine børn, de skal fandme ikke opleve det, jeg har været igennem. Det er da helt sikkert. Men jeg håber jo naturligvis, på baggrund af det her show, at min far, han vil begynde at drikke tæt. Det er den ultimative erklæring. Papa. Nå, spændende. Det er fandme godt gået, knægt. Tak skal du have, far. Hvad siger du til at komme med til City Night på fredag? Jo, årets fest. Det vil jeg da gerne. Så jeg skulle en røvfuld bajere med. Tusind tak for i aften, kære venner. Hvor er I søde. Jamen for helvede. For helvede, venner.